Hej, så YouTube! Hej! Og velkommen tilbage til Minecraft. Eller, ikke tilbage. Tilbage, hvad snakker du om? Det er også en ny kanal. Der hedder Minecraft på dansk. Ja, det er sådan en velkomstvideo. Det er mig og Jeppe, der står for den kanal. Jeg vil nok starte en singleplayer Let's Play på serveren. Men Singleplayer Let's Play på serveren. jeg må til snak. Det skal vi vise vores skin. Jonas har lige lavet nogle nye skin til os. Det er Jonas' skin, så er det mit. Og hvis I er interesseret i et skin ligesom det her, så kan I adde mig på Skype. Det vil stå nede i beskrivelsen med Skype-navn. Så kan vi snakke om det. Jeg har fået t-shirt på. T-shirt på. Jeg har både... Og så er det sådan... Nej, det er ikke en t-shirt, det er en hættetrøje, din lort. Ja, med t-shirt. Ja. Sej. Jeg vil bare lige lave sådan en lille bedre velkomstvideo her. Der vil nok kun komme Minecraft ud. Og hvis der kommer andet ud, så er det fordi det er special eller sådan noget. Eller blog, eller... Ja, sådan noget. Hvis mig og Jeppe... Vi var faktisk sammen i går. Det er nytårsdag. Nej, frokost var det ikke. Nej, det var i går. Nej, det var i går, din faggot. Ja. Næste gang, så skal vi lave en vlog sammen. Når vi kommer sammen. Ja. Så ja. Men der er ikke så meget andet at sige. Men, vi starter en ny Let's Play så snart som muligt. Jeg skal bare lige have fået min Hamachi til at virke. Fordi det virker ikke lige nu. Og jeg bliver ikke til at købe en server, så. Det kunne godt være en konfirmation af I køber en server. Ja, der får man jo mange penge. Ja, så vil jeg se, om jeg kan få hostet en server et eller andet sted. Ja, så reklamere for den. Så kan man jo få gratis server. Men ja, det er bare lige... Nogle gange, så tror jeg, vi laver sådan en lille review af det her sted her. Ja, når vi når noget mere. Det skal i hvert fald til by. Ja, kæmpe by og slot og mur og boing i hvert fald for det. Så er der chest derude. Nu kan jeg kan ikke komme derud. Der er lige chest der. Sådan en bedre ender chest der. Så er det armfri. Jeg viser ikke, hvad vi har i den. Det har jeg ikke lyst til. Nej. Og heller ikke trykke F3, så de kan finde den. Nej, jeg tror ikke, de kan komme så langt. Ej, okay. Vi er utroligt. Vi har sejlet i en time, hvis det er. Halvanden. YouTube, fuck det what. Ja. YouTube for the win, står der. Jeg ved kun, hvad det her er i. Men jeg siger ikke, hvad der er i Enderchest. Det er... Hvad er det, så er... Fuck mig! Men ja. Det var bare lige sådan en lille hurtig video. Så vi siger... Eller... Hvad skal vi, er der noget mere at sige? Nej. Okay, hvad for en computer har du så? Jeg har en gammel computer, som er selv bygget sammen med nogen. Har jeg købt delene til, så har han fået hjælp til at sætte dem sammen. Ja, og jeg har en MacBook, så det er skidt. Nej, ups. Nu kommer jeg til at vise det. Men fuck. De ting, jeg kommer til at... Jeg kommer til at vise, når jeg kommer til at... I min singleplayer, ikke? Ja. De bliver kun 360p. Mindre jeg finder ud af noget, hvordan jeg gør noget. Ja. Men, så jeg kommer altså til at vise vores diamanter. Fuck det. Ja. Vi har også minet i fuck lang tid. Ja, vi er fuld diamond gear i lang tid. Hallo Jeppe, jeg tænkte på, om vi ikke skulle lave en piston derinde her. Det kan jeg godt finde ud af. Nej, men man må overhovedet ikke kunne komme ind til borgen. Fuck gør det. Og jeg er moderator inde på den her server. Men altså går bare. Hej, hey YouTube, hej. Men ja, og nu begynder jeg også at lægge, så jeg tror bare, det var alt for den her gang. Yes, vi ses nok.